Birkegårdens haver, de får hele tiden nye ting, og det sker sådan løbende. Så en gang imellem så har Mary glemt, at de faktisk har fået den nye ting. Og der er rigtig meget at opleve, både for børn og voksne. Mary, hvem har lagt alle de kæmpe store dæk, der ligger i Tarzanhaven? Ja, ser du. Det har en, der hedder John Poulsen, og så er det vores John. De har lavet dem på hele vinteren. Og så er det Bjarne og mig, der har tegnet banen. Så det har været en rigtig stor omgang at komme igennem. Og endnu et tegn på, at Birkegårdens haver elsker børn. Og vil gøre alt for, at børnene har det godt. Absolut. Hvis ikke vi havde børnene, og vi havde forældrene til børnene, så havde vi heller ikke nogen have. Fordi det er jo trods alt et sted, hvor hele familien kan have det godt. Så der skal være meget til børnene, og der skal være meget til forældrene, så alle kan få en god dag ud af det, også bedstemoren. Og det handler om, det er, når forældrene de sidder og hygger sig med noget lækker mad, så behøver de ikke spekulere på, at børnene render ud og leger med bilerne. Nej, for det gør de ikke. De går i de områder, hvor der er plads til dem. Så er Permahaven jo blevet færdig, endelig, og det er tanken, at krydderurterne skal bruges i caféen. Ja, vi har simpelthen besluttet, at nu har vi lavet og lært permakultur. Og nu vil vi lave det permakultur, der passer os, og det vil sige noget, vi kan bruge alt sammen. Og det er caféen, der har bestemt, hvad der skal sås og plantes, fordi det kunne være rigtig rart at have noget rigtig sundt frugt og grønt og alt muligt til caféen. Og det er så det, at vi har forberedt os på nu her. Og så selvfølgelig en masse græskar til Halloween, som jo er en af vores store uger. Hvad er der ellers af nyheder? Jamen, der er sådan set kun rigtig Tarzanbanen, som er nyheder. Og så forskynder vi lige nu, at vi er ved at sætte en pavillon op og lave et nyt rosenbed, og hvad hedder det, vi laver en endnu større kirsebærlund, end det vi står sådan lige foran her. Ellers er der ikke nogen sådan store tiltag. Og det siger du, fordi du går om det hver eneste dag, og vi andre, der kommer og kigger, så siger vi, nej, prøv at se, der er en bane, hvor børnene kan glide ned af. Nå ja, der er også kommet den, ja, det er rigtigt. Der er kommet en ordentlig glidebane i den anden have, og vi er ved at få sat nogle knopper på nogle klatretræer. Og der bliver sådan lavet lidt. Vi er også ved at lave et par vippedyr, der skal ud og stå. Og sådan. Men det kommer sådan stille og roligt, så man tænker ikke rigtig på, at det er en nyhed. Og der er mange, de køber et årskort, fordi så kan de komme igen og igen, fordi i øjeblikket er I ved at ruge kyllinger ud. Ja, vi har ruget. Min mand, han er blevet helt pjattet med at ruge de her kyllinger ud, så han har lavet to hold og er i gang med det tredje. Og de her små kyllinger, de har så boet inde hos os inde i Bryggerse, og nu er de så kommet ud i vores drivhus, og så er de kommet videre ned i den nye hønsegård, og de har det så godt. De er så glade, de her små kyllinger, selvom de ikke har haft nogen mor, for jeg synes jo, det var så synd. Men det går fantastisk. Og så har vi også vores skildpadder, som vi har lavet et stort terrarium til. Og de går så inde hos os i køkkenet om vinteren, og så kommer de ud nu her, når solen begynder at skinne snart. Og så går de ud, og så har de drivhuset som hus. Men det er jo optaget lige nu af kyllinger. Der er også en gammel gris, der ikke har nogen mor. Det har den. Og det er dig. Gris har en mor, så er der ikke nogen, der har en mor, for det er nemlig mig. Ja, jeg er så glad for den gris. Den fik vi, fordi jeg gerne ville have en lille klog gris. Og han er en lille klog gris. Han boede jo også inde i sidste sommer. Han hørte til ude på terrassen, men kom ind om natten. Og han er totalt, især tam over for mig. Han er ikke så glad for børnene, men de kan jo kigge på ham, men de kan ikke røre ved ham. Det er kun voksne og så mig, der kan det. Men Finn er ikke glad for ham. Nej, Finn er sgu ikke glad for ham, men det er fordi, han laver huller i jorden. Så han vil have, den skal have ring i næsen, hvis den skal have lov at komme ud. For den plejer jo at gå ud. Den plejer jo at være... Jeg plejer at lægge mad på trappen, og hver gang den er ude, så styrter den hen til trappen, og så går jeg ud og lægger noget nyt mad, sådan, så jeg kunne lære den at komme hen til trappen. Så. Hvorfor hedder det ikke Birkegårdens haver mere? Det hedder det sandelig også. Det hedder Birkegårdens haver, men så hedder det... Så hedder det havedyr. Nej, det hedder her Birkegården, og så havedyr legepark. Men stadigvæk kalder vi os Birkegårdens haver, men det er jo mere, når vi skriver det, og det er jo mere vores e-mailadresse, og det, der bare hedder Birkegården. Men vi hedder Birkegårdens haver.
Så det er bare for, ikke folk skal bruge den der lange adresse på vores hjemmeside og e-mail. Mary, du vil have en rose, der skal hedde Mary Christmas, eller hvad er det, den skal hedde? Den skal ikke hedde Mary Christmas, den skal hedde Marys Rose. Så det har jeg fået låning på af en rosenekspert, som har fundet en meget flot rose, som vi skal have døbt. Vi har jo 20 års jubilæum i år, og i anledning af det her jubilæum, der har vi en masse festivitas, hvor vi blandt andet giver gratis kagebord til alle, der kommer, og mange andre ting. Og der skal jeg så have kåret den her rose. Hvad dag er det? Den 3. juli. Og det er en søndag? Det er en søndag, ja. Det var jo den første, vi havde jubilæum, men vi synes, det skulle være en søndag.